Jeg er Rasmus Skjolmand. Jeg er H1-lærer på Roskilde Tekniske Skole, og jeg vil prøve at hive os lidt igennem en SPD eller en transientbeskyttelse. Den er jo lidt sær, lidt mystisk og lidt alt muligt, fordi den kan åbenbart aflede transienter, altså strømme og spændinger, der kommer udefra, som er høje på en eller anden måde. Og det kan lade sig gøre ved, at for eksempel man bor tæt ved en transformer, og man så har en fabrik som nabo. Så når fabrikken lukker op, så falder spændingsniveauet, og så begynder de ude på elværket at fyre mere kul i ovnen, og så får de spænding op og ringe igen. Men når så de går hjem over på fabrikken, så slukker de bare det hele, og så får de et problem ude på elværket, fordi nu skal de til at lukke lidt af dampen ud. Og inden de får gjort det, så har vores grej, altså det er måske blevet ristet. Det kan være store ind- og udkoblinger af, som sagt, fabrikker og motorer og sådan noget, der kan få vores ting til at blive splittet ad. For at afmystificere det lidt, så er det faktisk denne her fineste opgave, det er at skabe det samme potentiale på fase 0 og jord på samme tid. Og det kender vi måske lidt fra, når vi er i gang med at lave eftersyn og afprøvning, så går vi ind og sætter vores blæksprutte fast. Og nu bliver jeg lige nødt til at tegne lidt. Hvis vi har en IC-kreds, og får vi den tegnet her, der sidder 7 ben her, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Det er altså de her chips, der sidder inde i maven på en computer, eller et fjernsyn, eller hvad fanden vi nu efterhånden har. Så på ben 7 og ben 14, der får vi noget spænding ind, så at den her chip herinde, den kan komme til at virke. Og den består af nogle gates og alt sådan noget. Det er også en anden video. Hvis jeg fyrer 500 volt ind her, og det gør jeg jo, hvis jeg er i gang med at isolationsteste, og jeg ikke putter noget ind herover, så vil den her kreds her, den vil tænke, der kan være alt imellem 500 og 0 volt på denne her over, altså inde i maven på denne her, og så begynder den at riste, og det er det værste vi ved, fordi så forlader den aktive røg komponenten. Hvis jeg derimod skubber lidt til mit stykke papir, har den samme kreds siddende hernede, 7 og 7 og 14. Hvis jeg sætter 500 volt ind der, og 500 volt ind her, jamen så tænker den her IC-kreds, hvad er forskellen på 500 og 500? Det er nemlig lige nøjagtigt ikke en skid, og så bliver den aktive røg inde i den her komponent her. Det er i bund og grund det, som vores SPD den skal sørge for. Den skal sørge for, at vi får udlignet vores spænding, så den er den samme over det hele. Når vi har en gruppeafbryder siddende, der, så har vi også en RCD siddende nedenunder. Der har vi så kørt vores faser op i der. Så tager vi jo og sætter vores blæksprutte på her. Og det der er snedet ved blæksprutten, det er, at den er kortsluttet herover. Og så kan vi sætte vores instrument ind. Der, og så kan vi trække en ledning op til jorden heroppe. Og så kan vi måle. Så vil potentialet på de 4 klemmer her være ens. Så er der 500 på den, 500 på den, 500 på den, 500 på den. Så der er 500 volt på nullen og 500 volt på fasen. Ikke en skid. Og så overlever vores grej.
fjernsyn, computer, telefon, alt muligt. Alt det, der sidder i stikkontakten, der overlever. Fantastisk. Så skal vi se, hvordan denne her, den klarer det. Jeg har jo skilt den ad. Det er jo klart, det kan jeg jo godt lide. Og det der er her, det er, at vi får vores faser ind her i bunden. Grunden til, at klemmerne mangler, det er, fordi jeg har haft den bag på motorcyklen på vej hjem. Faserne ind i bunden, og oppe i toppen, der har vi jorden ned heroppe, og så bliver den fordelt ud på her. Nullen kører så ind der. Der er nogle af de andre SPD'er, der virker anderledes. Ja, det virker ikke anderledes, men bliver forbundet anderledes, og så må man bare gøre det. Det, der er mit mål i dag, det er lige at kigge ind i maven på sådan en SPD. Hvis vi starter med at pille de her klemmer ud, hvis det kan lade sig gøre, så vil man nede i bunden kunne se, at der er sådan et fint grid eller net, for at holde os til det danske. Så kan man se, at der sidder sådan et fint net hernede. De her klemmer her, de er forbundet direkte til bunden dernede. De er altså loddet fast hernede i bunden, og så kører de ellers ned og får fat i nullen, der sidder her. Så vi får jorden ind der, og så har vi nullen ind der, og den kører op, og så ligger den og venter op på de her pinde her. Det er jo rimelig ærgerligt, hvis der er forbindelse fra fasen op til nullen. Det vil vi nok godt blive enige om. Så derfor så har man så gjort det, at man har lavet sådan en svend her. Sådan ser den ene ende af den ud. Den anden er bare grå. Og så har jeg den anden her. Så jeg har simpelthen fjernet alt, hvad der hedder plastik og alt muligt andet. Rundt om her, der er den støbt ind i noget sort snask, der tager en krig at fjerne. Men det gør jeg jo gerne. Og her, der har vi altså den her arm, som der kan være grøn eller rød. Så var der en, der spurgte mig, kan man nu også være helt sikker på, at den er holdt op med at virke, når den er rød? Ja, det kan man, fordi så er den lodning der, den er smeltet. Og der sidder så en fjeder der. Og når den der lodning, den smelter, flap, så ryger den ned og bliver rød. Så der er ingen tvivl om, at den er helt færdig, når den er rød. Herover der har vi så forholdsvis nederen og åbne denne her, for at opdage, at man ikke kunne se noget som helst derinde. Men derinde, der sidder der noget, som hedder en varistor. Og den kan lukke op på nanosekunder. Så i det øjeblik, at den mærker, at der kommer en overspænding, og det vil altså sige enten et lyn, eller en netop sådan en transient af en eller anden art, så lukker den bare op. Så lukker den altså op derfra, hvis ellers jeg kan pege, derfra og derover til. Og det vil sige, at nu har den udlignet sig selv, kan man sige, med jorden. Den løber også herover og ligger og venter og rundt i hele det her net her. Over på nullen. Det vil sige, at nullen og fasen får samme potentiale. Jeg har altså fået nøjagtigt det samme ud af det, som hvis jeg havde sat mine kortslutter på. Eller blæksprutten. Hvis nullen her så lukker op, fordi den synes, der er et eller andet, der er rigtig galt, så lukker den op til jorden. Og så er hele huset, i hvert fald den fase, der er påvirket, den er ufarlig, fordi nu har den samme potentiale hele vejen rundt. Hvis jeg holder på varmeapparatet for eksempel, og jeg har fat i fasen, så sker der ikke en skid, fordi jeg har samme potentiale. Når fejlen opstår, så lukker den op med det samme, og så udligner den sig selv med det hele. Kommer transienten ind af alle tre faser, så er det jo dejligt, så går den bare ind og gør ligesom vores blæksprutte. Den
gør, at der er det samme potentiale over det hele i huset. Og så er der jo netop, som vi havde med vores fine IC-kreds, så sidder det hele og smiler. Fordi at der er måske kommet 1000 volt ind der, og der er også kommet 1000 volt ind der, og forskellen mellem 1000 og 1000, det er ikke en skid, så det er bare dejligt. Så den overlever altså på grund af, at man har gjort det på den måde. Men det, der er inde i maven på den, det kan man jo kun gisne om, hvordan det ser ud, men det her har jeg fået at vide, det er en varistor. Man kan også have noget, der hedder et gnistgab. Man kan også have begge dele, fordi et gnistgab, det er langsomt til at åbne, men skrækkeligt stærkt. Hvorimod at en varistor, den er lynhurtig, men ikke så stærk. Så arbejder de to i forbindelse med hinanden. Så det er egentlig humlen i sådan en børge her. Det er, at det gælder om at få potentiale udlignet hele vejen rundt i huset, så er der ikke noget, der står af. Så mere er der faktisk ikke til denne her, andet end at man så kan begynde at stille sig selv spørgsmål om, hvad betyder alt det, der står udenpå? Det bliver højst sandsynligt en anden video, eller også så undersøger jeg det fuldstændig selv, for at se, hvad er det, den her kan. Der er ingen grund til at lade være med at smide den ind i et hus, fordi prisen på sådan en SPD her, den er ikke overvældende. Hvorimod at det er rigtig ærgerligt at se, at ens BAO-fjernsyn er fæset af. Hvis man har råd til det. Tak, det var det hele.